de 17 forskellige arter. Det her det er som sagt pufferpingvinen, og den lever i Sydamerika, ude langs Chile og Perus kyst. Og man ser den her art af pingviner i mange zoologiske haver, fordi den passer sådan okay til det klima, vi har. Det er også skiftende i Sydamerika, så den kan altså også godt holde til det skiftende klima, vi har her i Danmark. Som I kan se, så er der mange af pingvinerne, der ser lidt slidt ud, kan man godt sige, i deres fjerdragt. Det er altså ikke fordi, de er syge eller noget som helst, men bare fordi de er i deres årlige fjerskifte. Det er nemlig sådan, at pingvinerne skifter deres fjerdragt en gang om året. Og man kan se, at de bliver sådan lidt puffy, og så begynder fjerne lige så stille at løsne sig. Og man vil også se, at pingvinerne de står sådan og klør sig lidt, eller står sådan og ryster, og det er altså også for at få de her fjer af. En anden grund til, at de står og ryster lidt, måske ser det ud som om de fryser, det gør de altså ikke, men bare fordi de sætter deres fjerdragt på plads, eller nu som når de skal have fjerdragten af. Men pingvinerne bruger rigtig meget tid på deres fjerdragt,